Bedste derfor, så velkommen til endnu en episode af Road to League med Lasse Drejfut her. Og i sidste episode kan jeg ikke huske, hvad det var, vi lavede. Kan jeg virkelig ikke? Jeg er stolt til at huske det, helt sindssygt. Men ja, I kommer ikke til at se noget sådan kamp, wrestling mega kamp, nu ligger og sådan noget. I kommer til at se nogle køb i dag. Og de køb, ja, jeg synes bare, vi skal gå ind i det, fordi at den er ret meget her om aftenen, så. Yes, det er de her 3 pladser, vi skal, de 4 pladser her, vi skal lede efter. Så jeg har 4.000. Okay. Så vi starter først med vores centrale midt. Max 900 og mindst 600. Så lad os se, om der er nogle Gabi og Thiago. De vil faktisk være rigtig, rigtig godt passende at have ved siden af hinanden. Thiago og Gabi skal vi lede efter. Så jeg finder lige nogle Thiago'er og Gabi'er, så er jeg der igen. Og så har jeg fået fundet. Ja, jeg fik lige ikke helt vist, at jeg fandt en Thiago. Men det gjorde vi, så videre til centeratagningen midt her. Og den tager vi lige til sidst. Og kom nu, Bebe Uche. Han er virkelig ikke klam, ham der. Han. Jeg tror faktisk, det er det der. Kom nu. Jeg vil virkelig gerne sådan der Uche. Du ikke finde dig. Jeg kan også gå med Bakka. Men Uche ser bedre ud, og ja, vi går med Uche. Meget billigere og god. Jeg kan også. Jeg ved godt, at det ikke. Det har jeg burde lede efter en centeratagning med midt. Det er det, vi gør. Just hit it. Hit it. Come on. Ja, tak. And I'm wondering.
Luigi. Jeg har jo 2 der på 10 der. Det er dem er herude. Tænk os lidt på bare at kviksælge dem. Ja, så er de kviksolgt. Så lad os gå ud og finde nogle nye. Okay, en left med. Okay, det er i hvert fald ikke så meget den, der det skal være på. Sådan der. Mindst 360. Nej, 350. Det er der faktisk. De ser meget, meget kedelige ud, dem her også. Så håber det går. Det er bare hertil nu. For der er nogen. Så det er faktisk klaret vores nye hold. Ni. Det ser ud som om vi har et godt hold her, da. Kan jeg i hvert fald godt sige. Så nu vil jeg faktisk gå ud og spille en del startercups. Så jeg har sådan vundet 10 eller et eller andet sådan rigtig mange. Og så vil jeg komme tilbage, vise jer de pakker, som det er, jeg har fået og alt sådan noget andet. Købe nogle spillere for alle de penge, vi har fået, og så bare gøre det, vi gør bedst jo. Så vi ses i næste episode af Virtual Liga BBV. Og håber I kan lide den her video her. Så smid like. Subscribe til min kanal lige nu, hvis de ikke allerede har gjort det. Og så ses vi i næste episode. Og husk at smide en kommentar, hvem det er, jeg skal tage at købe. Og jeg vil nok regne med, at jeg har sådan cirka mindst 3.000 i hvert fald. Så en spiller på mindst 3.000 til højst 6.000. Og så kan vi godt købe en eller anden rigtig god spiller, hvis det er. Det kan vi godt gøre, så derfor ses vi i næste episode, og så kommer jeg tilbage med en pakker. En lille bitte pakkeåbning. Og lidt play. Så vi ses lige om lidt, og hej hej.